Ja, jeg lavede et eksperiment i går med at lave sådan en kaffekop her, men det her, det var kun en prøve, så i dag vil jeg prøve at se, om jeg kan lave en rigtig en, ikke? Jeg synes, dem, der bliver vist på nettet, der er lidt for meget slivarbejde bagefter på dem, i forhold til, hvis man nu kunne dreje den ud, og så kun skulle lave øret her, ikke? Så det vil jeg lige prøve. Og jeg har fundet sådan en klods her. Og den skal jeg så have sat den her på. Skruer jeg lige på her. Og så skal den også være større end den her. Den er jo for lille, den her jo. Ikke? Den er jo... Det var bare en prøve, ikke? Så... Jeg vil lige bore den her på. Ja, så fik jeg den spændt op. Og jeg må lige lægge sådan en lille klods under her. Men jeg ved ikke, jeg tror, jeg lige brækker den af den der. Fordi...
Ja, det kunne lige lade sig gøre for den sat op. Så skal den så spændes godt sammen. Ja, det er jo selvfølgelig en. Det var de møtrikker, jeg havde ved hånden, og den her, den er så lige ikke til en 13-nøgle. Det er jo så meningen, at den skal bores ud, den der. Så skal vi jo beregne, at 60, 55 skal nok ned. Ja, det er jo så helt ind til halsen på den her. Så prøver vi at køre igen.
blev der en kop.